Jeg prøver at se, ellers skal jeg prøve at vise jer, hvis I ikke fik det ordentligt med. Første ting, prøv at se, sætter jeg lige ned sådan, at der lige er plads og det hele. Sådan der er den der. Jeps, det er den. Okay, prøv at se. Så vil jeg lige gå herud, ikke? Og så vil jeg lave finten der igen bare langsomt. Er I klar? Okay, prøv at se først. Så skal jeg ligesom tage bolden. Prøv at se, prøv lidt til det. Først skal jeg tage bolden. Og så med jeres gode fod selvfølgelig, så skal jeg svinge den over til den side, passer bedst til. Altså mig, der er det den her side, så svinger jeg den herover, sådan der omkring, og så plejer jeg faktisk bare at lade den køre. Så det er sådan noget, jeg lader den køre, sætter ben rundt, og så tager jeg min anden ben rundt om. Det er sådan, at jeg gør sådan her, kører, tager benet rundt, tager min højre ben ind, og så parer til den selvfølgelig. Så prøv lige en gang til. Se, ruller den, så svinger ben rundt, og skruer jeg. Og den skal man nok lige øve sig på et par gange, tror jeg. Ja, finter kommer jo ikke af sig selv jo, så det har jeg i hvert fald lært. Der er mange ting, jeg ikke kan. Men det var i hvert fald det, som jeg ville vise, og senere hen så kommer mig og min fætter også til at lave en video sammen. Han er selvfølgelig med i den her gruppe her jo, så ja, det er ikke så godt, hvis det kun er mig, der laver videoer. Men ellers tusind tak, fordi I vil se med. Det vil gøre os glade, hvis I vil subscribe for det første, men også give os et enkelt like. Så kan vi blive rigtig glade. Så tusind tak for det.